2.000 til 17. Liter! I dag skal vi snakke lidt om det fyrværkeri, som jeg købte i går. Og det eneste, jeg fik lov til at købe, det var noget for 50 kroner, fordi at, I ved jo, jeg har brugt rimelig mange penge på skovskins, så ja, så fik kun lov til at købe 50 kroner. Men prøv lige at se det her, hvad jeg fandt. Det er et legendesæt, jeg fandt. Prøv at se. Det er så legendarisk. Og jeg glæder mig så meget til at fylde de her rumlys af, for de er så gode og sjove at bruge. Og selvfølgelig har jeg også købt noget til min lille søster. Det er de her stjernekaster. Er du glad for det? Ja, tak. Og jeg vil gerne sige tak til jer alle sammen, fordi at i sommerferien, så startede jeg med 300 subscribers. Og nu har jeg 2.400 subscribers. Og det er gået rimelig hurtigt. Jeg troede kun, jeg ville få sådan 200 subscribers mere og sådan noget. Og jeg vil gerne tale lidt om mindre hate, fordi at der er så mange, der skriver, du boostede, du græmmer og alt muligt. Og I forstår bare ikke, hvorfor siger alle, jeg boostede, selvom jeg er topfake. Og det er altså ikke mig, der selv bestemmer min rank, fordi det er Steam. Hvis I synes, det er irriterende, så skriv bare til Steam Support, så kan I anklage dem. Så ja, og selvfølgelig, det her, det var bare gas, det her. Det var bare gas. Jeg har slet ikke kun købt det her. Prøv at se det her, mand. Men nu tror jeg, at jeg vil slutte videoen af, så godt nytår!